hvordan fik du så hjælp til at komme ud af det? Fik du det fra din familie, eller stod du så selv helt alene med det? Altså, min far og farmor, de fik mig hen til sådan et sted, hvor jeg var nogle gange om ugen, hvor de så hjalp mig til at komme ud af misbrug. Og det var sådan noget, hvor man gik i sådan noget terapi-agtigt noget, og så var der også med nogle andre unge, og så fik jeg noget medicin, som også lidt hjalp mig til at komme ud af det. Det var nok lidt det. Men med dine venner, var dine venner stadig sådan Altså, sammen med jer? jeg droppede kontakten med de venner der. Men mine andre venner, de var der sådan lidt for mig, men de havde svært ved at sætte sig ind i min situation, end jeg havde. Så det var lidt svært at have hjælp på det. Jamen, var de der for at støtte dig? Ja. Men tænkte du overhovedet ikke på konsekvenserne, da du startede med det, eller synes du bare, at du havde brug for at komme ind med et eller andet? Jeg tænkte jo ikke. Altså, i starten, da jeg røg det, der var det jo kun for hendes skyld. Men da jeg så godt kunne se, at det begyndte at blive et problem og sådan noget, der tænkte jeg faktisk stadig ikke over konsekvenserne. Altså, jeg havde jo set fra min mor, hvordan det kunne udvikle. Men det tænkte jeg ikke rigtig over, indtil jeg jo så stoppede med det og kom ud af det. Og så tænkte jeg jo egentlig, hvor meget jeg egentlig kunne have ødelagt mig selv. Men så nu, når du selv har prøvet det, og så nu er du så pårørende til en, der er et misbrug, hvordan er det så for dig nu, når du ser det fra en anden synsvinkel på en måde? Altså, så vil jeg jo ønske, at min mor kunne komme ud af sit misbrug. Så hun kunne have et normalt liv, og ligesom kunne være ligesom alle andre mennesker, man siger. Fordi at når hun ryger det jo hver dag, hele tiden. Så det er lidt svært at kunne have kontakt med sin mor og kunne være sammen med hende og lave ting med hende og sådan noget, fordi hun hele tiden er helt væk. Og man kan ikke rigtig snakke seriøst med hende, og nogle gange får hun anfald på mig og sådan noget, og kalder mig grimme ting og sådan noget. Så jeg ville jo selvfølgelig ønske, at hun også kunne indse, hvor farligt det er. Og hvordan vil du så sammenligne sådan, din hverdag nu, og så den gang, hvor du så var i dit misbrug? Hvis man så kan sætte den op som sådan en anden. Det er lidt svært, men altså, dengang der tænkte jeg jo ikke på min skole og på min karakter og hvad jeg skulle fremad og sådan noget. Der tænkte jeg jo bare mere på, at jeg ville videre og sådan noget. Men nu hvor jeg kommer ud af det, så kan jeg jo godt se, hvor vigtigt det er med skolen og uddannelse og alt det der. Men jeg er jo først begyndt at tænke sådan her i starten af februar. Selvom det godt nok er lidt tid siden jeg kom ud af det misbrug, så har jeg også haft en masse andet at tænke på. Og så det sidste der, hvad har du sådan et råd til folk, hvis de nu begynder at tænke på, at det kunne egentlig være interessant at prøve, men så de så bliver afhængige, har du så et eller andet råd til dem? Ja, selvfølgelig, at jeg vil råde dem til at lade være med det. Og at altså, det er fint nok, at de prøver det. Men man skal bare passe på. Altså, selvfølgelig alle folk skal prøve, vil prøve på at finde grænser og sådan noget. Men det skal bare ikke blive, det skal ikke blive vanedannende for dem, fordi det er rigtig, rigtig, rigtig svært at komme ud af. Man kan ikke rigtig sammenligne det med noget andet, og det er et helvede. Fordi du tager ingenting seriøst, og du mister alle dine venner og sådan noget. Så jeg vil selvfølgelig råde dem til at lade være med.